vil jeg lige prøve at vise jer, hvordan jeg hægter en stjernekant, som jeg bruger på model IA. Der bruger vi maskerne fra trøjen, stikker ned i en maske, trækker en lykke op. Det gør jeg i de 5 første masker. Det er nogle gange lige lidt svært at få dem op. Så har jeg 5 masker her, så slår jeg om nålen, trækker igennem alle 5. Så laver jeg en luftmaske, og her dannes der et lille øje. Der skal jeg have nålen ned og trække igennem, og så skal jeg ned og have fat i den maske, vi lige har været nede i, og trække igennem, og så de næste 2 nye masker. Så har vi igen 5, og trækker vi igennem dem alle sammen. Og igen en luftmaske, og ned i hullet, ned i den maske, vi har været i. Den første pind er altid den værste. Og så 2 nye. Så har vi igen 5 lykker. Slå om og træk igennem dem alle sammen. En luftmaske. Ned i hullet. Ned i den maske, vi har været i sidst. Og 2 nye masker. Så har vi igen 5, som vi trækker igennem. Så nu kan man se, at der begynder at dannes nogle halvstjerner hernede. Sådan fortsætter man hele pinden ud. Nu er vi ved at nå hen vejs ende, hvor vi kun har 1 maske tilbage. Så vi slår om og kører igennem alle 5 masker, men i stedet for at lave en luftmaske, så laver vi en halv stangmaske i den sidste. Slå om, ned i den sidste maske, op og igennem de 3 lykker, og så laver vi 2 luftmasker. Så er vi færdige med række 1. Så vender vi arbejdet, og så skal vi i øjet af stjernerne skal vi lave 2 halvstangmasker. Slå om, stik ned, træk igennem, slå om, stik ned og træk igennem. Skal jeg lige have. Så den næste øje laver vi 2 halvstangmasker. Næste øje. Det er det samme som man springer 1 maske over, og så rammer man øjet. Det gør man hele pinden ud. Så er vi nået til slutningen af række 2, hvor vi har 1 maske tilbage. Laver vi en halvstangmaske.
Så laver vi 3 luftmasker. Og så vender vi arbejdet. Nu skal vi have fat i nummer 2 stang, eller luftmaske, vi har taget. Trækker vi en løkke op. Og så tager vi de næste 3 huller. Masker. Så vi igen har 5 masker. Hvis vi kigger hernede, så kan I se den første række stjerner. Nu har vi igen 5 masker, som vi trækker igennem dem alle. Og en ned i øjet. En ned den maske, vi har været i. Og 2 nye. Så vi igen har 5 løkker. Træk igennem. Sluk op. Luftmaske. Ned i øjet. Ned den maske, vi har været. Og 2 nye. Så nu glider det lidt bedre end den første række. Kører vi igennem den alle 5. Luftmaske. Ned i øjet. Ned den maske, vi har været i. Og 2 nye. Sådan fortsætter vi række 3 ud.